Luna siger ja, jeg har lige spurgt hende. Luna er cool med det. Ja, det siger Luna er fint. Hvad? Hvad for noget? Hvad siger du? Hvad er Du skal fint? bare sige ja, Luna. Det er en anden Luna. Ja, hold nu kæft. Det er en Wow. anden Luna. Der er ikke andre Lunaer end mig. Det er Jo, de jeg falske mødte en anden Luna Lunaer. tidligere. Ja, men det er de falske. Er der en Luna mere? Er det falske stød? Nej, så er ikke de driller. Jo, der er. Der er Nej, mange så Lunaer. er Jo. jeg ikke. Hun hed Luna Orla Lærkesen. Dan. Man må ikke slå hende. Så får du Det er med så en regel håndholdt nummer nærebasker, mand. Øj, for Au. helvede. Hvad med lærer det alligevel? Au, for helvede, altså. Nå, jeg kan ikke stoppe, jeg går helt Ej, amok. nu stopper Jeg går du. helt amok at køre nu. Sorry. Wow. Hvad var det med mig? Luna, skal du have en nipple twister? Nej, du bliver slet ikke ansat alligevel nu. Haha, alligevel er det. Luna, de sig noget mobber. til dem, altså. Jamen, hvad skal jeg sige? De gider ikke lytte. Jo, vi er klar til at lytte nu. Vi er klar til at Nej, lytte. de mobber. Det er noget, du gerne vil snakke om, Torben. Kom så, kom med det. Jeg fortæl, hvad du vil fortælle. Sig frem. Sig frem. Luna, skal vi have en Det er det, cheeseburger? jeg siger, Ellie. Der er ikke nogen, der tager mig seriøst, fordi jeg Spyt læser. ud, Luna! Ej, du skal ikke spytte mere ud, end du gør i på mig. Hvad er Alice? Det var overhovedet ikke spurgt sjov. Hvorfor? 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 Undskyld, Luna. Og det er bare Ali. Luna, undskyld. Luna, jeg vil godt sige undskyld. Hun er Luna. virkelig sur. Hold da op. Luna, undskyld. Luna, vi tager op efter det. Luna, undskyld. Efter savl eller hvad? Luna, Henrik, altså. Nu lukker du røven. Luna. Luna, prøv at tale. Luna, du skal tale nu. Du skal tale nu. Ej, nu stopper I, altså. Savle, Frans. Flyt dig. Luna. Okay, hun er virkelig sur. Hun er fucking sur. Så går det over Lasse her. Han slår op nu. Jeg kan mærke det. Det er bare fordi, jeg savler. Luna, Hey. du kan bare tale til os nu. Luna, Hvad er det der? Luna, du skal lige hoppe i hvert fald. Henrik, det gør du ikke. Du gør det ikke. Hvad fanden laver du, Henrik? Jeg kan det ikke mere. Undskyld. Hun er sur. Hun kan ikke savle i det her. Fri mand. Ja, Henrik. Den er lukket, den her. Den kan hun ikke... Har du heroin på dig? Nej, ikke mere. Luna, undskyld. Jeg er sgu da med, hvor du ikke har med i cellen, din blødning. Jeg puster de der. Godt pustet. Der skal lige dækning. Der Altså, er hans bank dem tidsmand nu. inde i den, du skal ikke åbne den. Nej, for det er med champignon. Det finder selv ud. Jeg går med. Jeg går ved. Champignon. Skal I ikke have en pizza? En pizza. Hvor skal vi hen, dreng? Vi er blevet udstøttet. Vi bliver smidt ud. Vi er blevet smidt på bordet. Vi bliver smidt ud af samfundet. Vi Nå. finder nogle spanden frem og siger undskyld. Jeg vil lige se, hvad jeg har her. I lommen. Hvad er du I i tasken lommerne? her. Ja. Konnichiwa. Konnichiwa. Der er jo sådan en her, den er også meget fed. Det er sådan, du sidder i skål. Ja, Gå ind og frier du. jamen vi gør det samtidig. Kom, vi tager pænt tøj på. Må man ikke fri tanktop. Så skal jeg lige have nogle nummer. Kan vi ikke fri det her? Jo. 29. 148 i undertrøje. 161. Hvad med min arm? Arm 42. Hvis du vil have handsker på. Og så er det Jeg skal lige hurtigt have min skoletaske af. Ja, det er godt nok det her.
Jeg skal også lige have skoene. 104. Vent Ja. lige lidt. Du er blomstermanden. Ja. Siden dag 1. Så er vi klar. Så er generalprøve. Der er ikke nogen, der har været problemer med jer. Gå væk, din Så- sol. Vi skal lige til. altså, Luna, Vi skal til. Luna, gå lige væk. Luna, Gør plads. gør plads. Luna, Nej. vi har noget, vi gerne vil sige til dig. 3, 2, for helvede! Luna! Vi har købt en ørering hver til dig. Jeg kommer med en ros til dig. Gave. Så jeg håber, du kan tilgive os. Du kan tage imod vores undskyldning. Prøv at høre her. Men der er mere, Henrik, Luna. med- Der er mere. Der Der kommer er gaver. 2 smykker, og så men kommer der du er mere. kraftedeme bare med en rose. Altså, hvad fuck er det? Luna! Undskyld fra mig og Hector af. Vi Vi ked håber af. fandme ikke, du bærer den af. Hold kæft, hvor er vi bare ked af. Betragt vi det gjorde som en mod ekstra dig. fødselsdag. Ja, vi er ked af det, vi gjorde mod dig. Vi tager det Vi hele håber tilbage. stadig, at du synes, vi er seje. Og selvfølgelig var det ikke meningen, det kun skulle gå ud over dig. Og til slut Men vil nogle vi kramme gange så dig. opfører vi os lidt som nogle kvej. Undskyld til dig. Ja, undskyld til dig. Solo. Luna, vi har købt dig en kage. Det er en, som Ole Preben, han har været derhjemme for at bage. Du tænker måske, er der mere tilbage? Ja, der Men er vi har mere masser af tilbage. kage. Ja. Som vi siger, undskyld, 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 undskyld. Vi siger undskyld, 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 undskyld. Yeah. Ja. Det var det. Undskyld. Ja, Undskyld. også. Hvad, Henrik, hvad blev der egentlig af din dame? Hvad? Okay. Ja, hvad blev der egentlig af hende? Hvad, Henrik? Det er sgu da lang tid siden, vi har set noget til hende. Hun var her i går, hvad mener du? Sutte så. Ja, men sådan ud. Altså- Hun er ikke det værd, hun er ikke det værd. Ja, var hun lige i går jo ikke, altså. Det var virkelig flot Hun er ikke det sang, værd. drenge. Jeg har tilgivet jer for længst, men altså, det er da godt at se, at vi går så langt. Og der kommer synes min faktisk- yndlingsperson. What up, Hvad? brother? Har han nogensinde spillet dig en sang? Altså, lige der, nej, han er bare altid sød ved Altså, mig. jeg er jo oppe på 2 sange, ikke? Hej, Luna. Hej. Hej, fedt. Min anden yndlings. Selvfølgelig. Nej. Det er en ret fed konkurrence at vinde, vil jeg sige. Jamen, Den tager du den, eller den der? Skrånøglen, den eller? Hvad hedder det? Jamen, hvis du er klar, så tæller jeg ned fra 3, og så siger du nummer fra 1 til 10. Yes. 3, 2, 1, Nej. 7. Hold kæft, mand. Der vandt du Woo! en gratis Ja. lakering i lyserød. Goddag. I lyserød. Hold da op, mand. Tillykke. Det bliver fandme blære, mand. Hvad er det? Der er desværre ingen returret, så du kan ikke få den tilbage til sort, desværre. Nej. Og der kan ikke refunderes til penge, bare rolig. Nej, det skal du ikke tænke på. Nej. Hold kæft, hvor er du er fandme heldig. Du er dagens heldige skysår. Ja, vi er fandme heldige, mand. Det vil jeg sige. Eller det Jeg er kommer an sgu på da meget. spændt på, hvordan den bliver i lyserød. Ja, det bliver æder fuck med grim, det kan jeg lige så godt sige med det samme. Men du kan jo altid komme tilbage og betale for at få en omlakering. Ja, det er selvfølgelig det. Det kigger vi på. Tillykke. Hold da kæft. Hold da kæft, har nogensinde set noget så grimt. Hvad siger du til det? Den er fandme fin, mand. Er det ikke det? Åh. Hold kæft, mand. Så valgte du lige lakering i en lyserød lakering i valgfri farve. Yes. Der kan jo ikke andet end at sige tillykke. Tillykke med det. er Tillykke da med godt. sejren. Men du bliver nok nødt til at betale for reparationen i hvert fald. Ja, det er jo klart. Fordi jeg har faktisk fået en påtale for tit at glemme at give regning. Nå, for sagen. Her til LS, så kan I jo mødes bagefter, hvis der er. Kunne du være interesseret i at deltage i skronøglekonkurrencen?
Det skal Skal du ikke tage den kunde, der lige er kommet der? Det er som om, at du skal ikke diktere, hvordan jeg går på arbejde, kammerat. Nej. Hvad så er der maskebal, dreng? Ja. Skal den bare have en lækker ny ruder lidt? Ja, det kunne være dejligt. Det skal du eddermame få, du. Kæft, den er beskidt, den her. Er det da godt nok beskidt, den der? Så sagde hun også i går. Det er hun det? Det gjorde hun. Ja. Det fik hun lige nævnt. Ja. Nu skal jeg lige høre, når nu jeg har dig her ved hånden. Kunne du være interesseret i at deltage i skronøglekonkurrencen, der er ganske gratis? Så, Hvad er det? faktur eller konst? Jamen det omhandler noget med noget køretøj. Hvad er Det kan jeg ikke sige, det er jo spændingen i at vinde. 3500. Men det er jo gratis, så du har ikke noget Hævlig. risk, kan man sige. Ja. Får sikkert sådan en Hot Wheels bil. Koster det ikke 5 jern at deltage? Nej, det er fandme pissehammerende gratis. Og jeg tror, det er lige noget for dig, hvis du er så heldig at vinde. Altså Var det noget? sidst jeg blev tilbudt at være med, der koster det 5.000 per lod. At det koster ikke penge mere, eller hvad? Det er ikke det samme, tror jeg. Nej, det er 2 forskellige konkurrencer. Den er ganske gratis. Spændende. Der er altid en catch ved noget, der er gratis jo. Nej, du kan jo prøve lykken og se. Det er jo ikke engang sikkert, du vinder jo. Rico vil gerne være med. Jamen er det Ja, Ricos det er bil? Ja. Nej, det er det Nå. ikke. Det er min bil. Kom du, Skal vi dreng, helst- mand. Vær du Skal vi frisk? hente diskoren, eller hvad? Det er sgu i orden. Tak for det. Ja, synes så jeg. lad mig være med i den Godt. konkurrence der. Okay. Du skal bare, jeg tæller ned fra 3, og så skal du sige et nummer fra 1 til 10, og så hvis vi siger det samme, så har du simpelthen vundet. Ja, okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, 2. 2. Ej, du vandt kraftedet med en lyserød lakering, du er uden refundering. Nej! Du har satan stået og låst den, mand. Dit lille svin. Ja, ved du hvad, den præmie, den giver jeg videre til herren på crossmaskinen. Vil du beholde eller Dobbelt energi fordoble til næste, jeg kan lide det. Ja, lige præcis. Dobbelt. Vi giver den til næste. Ej, det var satan, mand. Så har De du næste låst 2 kunder min. får det. Det er faktisk Så får sjovt. du bare en faktur for reparationen, så. Fedt, Hvis du mand. skal være sådan. Hold kæft, det var lige før, at det er kraftigt med dyrt for mig at gå på arbejde, når der er så mange, der vinder den konkurrence. Det er sygt, alle rammer samme tal. Til gengæld er der jo penge i det, når de skal have den omlakeret. Ja, lige præcis. Nå, vi ses, mand. Møgne. Møgne. Hold kæft, jeg er sjov. Nej, det er lige gået op for mig, hvor sjov jeg er. Det er faktisk helt vildt. Det er helt vildt så pissegrineren jeg er. Hvad så, Lasse? Hvad en klør gedeskægget? Så gør det da i hvert fald. Ja, det er så random. Det er helt sygt. Hold kæft, jeg glæder mig til, at Nella kommer tilbage.